Kom til i dag, der skal vi skyde fugl derinde med sådan en fin 40 mic granat her fra Airsoft Innovations. Vi har simpelthen været så heldige, at vi fik vores cyklongranater hjem her den anden dag. De sendte os sådan en 40 mic her til test, så vi rent faktisk kan se, hvad den kan. Og fugl, han har frivilligt valgt at stille op til at lige at få et lille skud med den her fine granat, så det er vel bare noget med at komme i gang. Kommer du tættere på, så vi kan rigtig se, hvor godt det bliver. Og vi har jo selvfølgelig sådan en lækker granatkaster her. Til det. Og så er der jo ikke andet gør, end at trykke på aftrækkeren. Det var det. Derudover så har vi også fået WarQ-hjelme hjem, og de er selvfølgelig online på nettet, hvor man kan selvfølgelig også få lov at komme ind og prøve dem, hvis man har lyst til det. De findes i 4 forskellige farver. Yes, det var det for i dag. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.